STX, det har altid været noget for mig, hvor jeg har tænkt, at det er bare den vej, jeg skal tage. Det er måske lidt gammeldags, men sådan er jeg. Det ligger tæt på, og hvor jeg bor, og jeg kender mange i forvejen, så det virker som det rigtige. Jeg vil gerne forbedre mine karakterer, og det tænker jeg HF kunne. Og så vil jeg også bare have en gymnasial uddannelse. Jeg ved ikke, altså, det har et ret godt ry, og så var det det, der du tælleste. Det gjorde jeg, fordi jeg har hørt rigtig meget godt om det. Det sociale og også det faglige. Der har været mange undersøgelser faktisk omkring diverse gymnasier i landet. Hvor at det faglige, dem der var rykket flest elever, der var Frederiksværk rimelig højt. Så det tænkte jeg var ekstra godt. Det var vildt fedt. Vi lavede en masse ting ud over undervisning, som skulle få sammenholdet i klassen til at blive stærkere. Vi skulle lære hinanden at kende, og det synes jeg virkelig hjalp. Vi var blandt andet ude i skoven med nogle samarbejdsøvelser klassevis, alle første G'er. Der var selvfølgelig nogen, jeg kendte i forvejen, men det ændrede ikke rigtigt, at jeg fik lov til at snakke med de andre og lære dem bedre at kende. Så ja. Altså, der er mange nye mennesker, man ikke har set før. Men så står godt, og klassen kom hurtigt ind på hinanden, synes jeg. Og vi var også gode til at snakke på tværs af klasserne. Så jeg synes, det var godt. Altså. Jeg synes, jeg har haft sådan en god første tid. Jeg kendte mange i min klasse i forvejen, så det var ikke sådan svært at falde til. Og jeg synes også, jeg kunne følge med i undervisning og sådan. Den første tid har faktisk været meget spændende. Man møder mange nye mennesker og har mødt nogle rigtig gode lærere, der virkelig brænder for, hvad de vil. Og jeg har været heldig inde i en rigtig god klasse. I den første tid lærte jeg rigtig mange nye mennesker at kende. Jeg synes, den første tid har været rigtig god. Der har været rigtig mange sådan, arrangementer og sådan, ting til at lære hinanden at kende og sådan. Aktiviteter, og ja, man har lært hinanden rigtig meget at kende. Min makker var ikke en, som jeg kendte i forvejen, men så kender jeg hende nu. Vi har faktisk en rigtig god stemning i vores klasse. Vi kommer rigtig tæt på hinanden på så kort tid. Det er ikke sådan med, at nu tør jeg ikke at læse, fordi at nu griner den ene af mig, eller sådan et eller andet. Vi har det rigtig sjovt sammen. Det er også sådan, at hvis man ikke er der, hvis man er syg en dag, så skriver personen noter for en og sådan noget. Det er jo meget rart. Jeg synes, vi gør det, fordi det er godt, synes jeg i hvert fald. Det er også god undervisning og nogle gode mennesker hernede. Så gør det. Indtil videre har det været rigtig godt, og jeg er rigtig glad for det valg, jeg har truffet i hvert fald. Og det er ikke noget, jeg fortryder overhovedet. Så jeg synes bare, vi skal gøre det. Undervisningen den er super god, især for de lærerne, de brænder rigtig meget for deres fag. De vil virkelig deres elever det bedste. Og så er der en super god energi her på skolen, fordi alle er glade, og de fleste har det godt, ser det ud til. Ja, det bedste er helt klart sammenholdet, synes jeg, og vennerne. Stemningen også og sådan noget. Bestem jer ud fra, hvad det er, I har hørt, og hvad det er i jeres fremtid, i stedet for at gå efter jeres venner. Jeg kom for eksempel overhovedet ikke med nogen fra min gamle klasse, men jeg kom med nogen, jeg kendte, men alligevel, jeg valgte det, jeg godt ville, og det, der ville gavne min fremtid. Jeg synes, de skal gøre det. Jeg har i hvert fald været glad for det. Og det også med gymnasiet, så har du jo så mange muligheder bagefter.